Og løverne, de bliver ved med at være sultne. De æder jo titel på titel, Kjær. Ja, i dag føler jeg ikke lige, det var sult. Der var det måske mere, at det er nogle gamle løver. Altså, de er vant til at fange deres bytte, selvom de ikke nødvendigvis er de hurtigste på sletten mere. Og det er jo egentlig det, der sker i dag, for jeg synes ikke, det er det bedste hold i dag. Men de er bare vant til at vinde kampe. De er også vant til at vinde kampe, hvor de ikke rammer niveauet. Det er farligt, det der sang. Det er da ikke sikkert, at han får den med tilbage igen. Nej, men den er snart til ejendom, tænker jeg alligevel, fordi de har vundet så mange gange. Nej, altså FC København, man kan godt mærke på dem, selvom de ikke spiller en stor kamp i dag. De er vant til at vinde kampe. Selvom de, som sagt, ikke spiller en stor kamp, går de jo altid rigtig i panik. Så de er jo med, selv i deres dårlige perioder, er de med i kampene. Og det tilskriver bare, at de har en vindermentalitet her. Og som sagt, de har været vant til at vinde. De har været vant til at vinde kampe, hvor pokker skal han hen. Ja, jeg ved det ikke. Han er på vej ud i bilen, og så på vej hjem. Eller fyldt den op med noget øl eller noget. Men den gestus, som Sanka giver her til de her fans, viser han jo også, at det er til fansene. Ja, det her, det er fantastisk. Ja, lige netop, og de må bare sige, de her FC København-fans i dag, de var altså enestående. De her tifus, skiftende tifus, og altså en til første halvleg, en til anden halvleg, og sådan lidt løbende. Jeg må bare sige, at ude på lægterne, der leverede de så sandelig også en fin figur, de her FC København-tillæg. Det rammer jo altid.